Jamen, i mit barndomshjem, der var måske ikke så meget musik, men der var meget sang. For begge mine forældre, der var vokset op på Fyn, de var vokset op med en vidt forskellig tilgang til musik. Min far kom fra et fattigt husmandshjem nede på Sydvestfyn. De havde jo ikke radio eller noget som helst. Hans eneste musik, det var en skolelærer, der spillede falsk på violin en gang imellem. Men min mor, hun havde været på højskolen, og hun kunne jo højskolen sang på mere eller mindre udenad, så der blev sunget meget derhjemme. Og så havde vi sådan på et tidspunkt fået en af de rigtig gamle grammofoner med lakplader. Og jeg kan huske, den plade, jeg holdt mest af, det var Finlandia, Sibelius. Så det var fra starten, så var jeg hooked på klassisk musik. Og da så jeg begyndte at blive voksen, så kom jeg med til en opera på Det Kongelige Teater. Og den allerførste opera, jeg så, det var Giannis Gigi med gode danske sanger. Det var en stor oplevelse. Så lidt senere, så faldt jeg fuldstændig for Wagner. Og det, jeg faldt for hos Wagner, det var dels den mærkelige verden, man kom ind i. Vældig romantisk. Jeg var også helt vild med Tolkien. Og så musikken. Musikken, den sagde mig virkelig noget. Jeg kan simpelthen ikke dårligt huske, hvad den første oplevelse var. Det var sådan noget, der kom glidende. Og det første, der jeg havde hørt, og som jeg skyndte mig at anskaffe mig, og som virkelig gik ind, det var Ringguldet. Og starten på Ringguldet, med det der musik, der vokser op, og så det store brag. Det var sådan noget, det var stort. Det er klart, det der for mig står for den, som den allerstørste Wagner-oplevelse, det er jo Ringen. Da den blev opført i Aarhus, i Musikhuset i Aarhus. Franco Cristofoli og hele hans vidunderlige ensemble der så jeg det hele. Jeg havde dengang en lille hytte, der lå ude på heden ved Karup. Og jeg sad og skrev på en erindringsbog. Og så var der altså den halvsnes dage, hvor det her foregik. Der boede jeg derude i hytten. Havde taget fri, fordi jeg skulle se Ringen. Så jeg tog ind sidst på eftermiddagen til Aarhus for at se Ringen. Der var en god times kørsel derind. Så sad jeg og så det der. Og så kom jeg høj og opstemt tilbage der over midnat. Og så sad jeg og skrev ind til den lyse morgen. Og så lagde jeg mig til at sove. Og så var jeg klar igen. Og det var den stemning der. Det var fantastisk. Hun gik faktisk også hen og solgte alt godt. Den stod på bestseller og læste meget længe, og den reddede min økonomi i et par år. Ellers så har jeg set den store Kasper Holten opførelse i Operahuset. Åh, det var stort. Det var fantastisk. Og jeg har været så heldig, at jeg kender og har kendt mange af de store Wagner-sangere. Egentlig er rigtig gode venner med, det var Åge Haugland, som jo sang en fantastisk harpen, blandt andet i Goethe og Dæmmerung. Og ham så jeg engang spille harpen i Stuttgart, hvor Gwyneth Jones, den vidunderlige britiske sopran, jo også var med. Og hvor Åge sørgede for, at jeg fik lov til at sidde og drikke hvidvin med hende efter forestillingen. Det var en stor, stor oplevelse. Så når jeg kigger tilbage på mit Wagner-liv, så har det rummet store, store oplevelser. Jeg synes jo, det er så dejligt, at min fødeø nu tager initiativ til også at få lavet en ny ringcyklus. Jeg synes, det er så flot. Jeg læser om det, og så får jeg fat i et par af de operahåndbøger, der er. For lige at have styr på figurerne og intrigerne og så videre. Ellers så er man virkelig lost. Og så smækker jeg noget på musikspilleren og
høre lige sådan et par af de ledede motiver, der er, for lige at blive mindet om dem. Og i øvrigt så egner Wagner sig vældig godt til, hvis man med årene er blevet sådan lidt dårligt hørende, som jeg er. Og jeg går med sådan nogle små høreapparater her. Og der oplever jeg tit det helt grænseoverskridende, at når jeg har Wagner-musik liggende i min mobiltelefon, så kan jeg med et lille tryk på fjernbetjeningen, så kan jeg få musikken direkte ind i hovedet, sådan så kraniet bliver forstærker. Og jeg ser da, det er grænseoverskridende at gå med Wagner kørende inde i ørerne, sådan helt tæt på kraniet. Det er stort. Jeg tror nok, der var noget i musikken, og så i det der mystiske univers, der tiltalte mig. Men det er først og fremmest musikken. Og det gælder jo alle hans operaer. Jeg har faktisk set dem alle sammen med én undtagelse. Jeg har ikke set Vinci, fordi hvor pokker spiller man det efterhånden? Jeg har set alle de andre. Nogle af dem er sket i gang. Men stadigvæk, hans musik er jo helt vidunderligt. Og det er sjovt nok, fordi de to operakomponister, jeg holder mest af, det er på sæt og vis dem, der på mange måder ligger meget langt fra hinanden. Det er Wagner, og så er det Puccini, ja, som jo er fuldstændig sukkermad ved siden af, men som jo altså også gør det, at det rører med nogle sanser og giver nogle dejlige associationer. Men stadigvæk det, der maner mest til eftertanke, det er Wagner. Og det gør han også i dag. Mm-hmm. Og det der med, hvad musikken giver ind. Jeg var for mange år siden, der var jeg på en rundrejse i USA, hvor jeg blandt andet var i Chicago. Og der var jeg inviteret med til en frokost i en af de der klubber i Chicago, og dagens taler, det var Sir Georg Scholti. Og Scholti var på det tidspunkt chefdirigent og gæstedirigent på Chicago Symfonikerne. Og han har jo også lavet en fantastisk indspilning af Ringen, som jeg også har stået inde i reolen. Men jeg glemmer aldrig Scholti, der stod og skulle forklare alle de der pengemænd, der sad rundt om med bordene, og som han skulle have hævet nogle skillinger ud af til at støtte symfoniorkestret. Hvordan han forklarede dem, at det her med at få en stor klassisk musikoplevelse, det er altså med til at sætte nogle ting i gang ind i hovedet på folk, som får dem til at tænke lidt anderledes end på alt det rå ballade, som ellers prægede gaderne i Chicago dengang. Og det gjorde han meget overbevisende. Jeg sad i hvert fald det, jeg tænkte, hvis jeg var rigmand, så ville jeg gøre alt, hvad jeg kunne for at støtte det symfoniorkester. Man skal have et åbent sind, og så skal man passe på ikke at stille med en hel masse fordomme. Hvis man har dem alligevel, og det har de fleste af os jo på en eller anden måde, så skal man være parat til at lægge dem til side. Og jeg havde den oplevelse, fordi jeg havde da også alle de der fordomme på forhånd og idéer om, hvad det der var for noget. Da først jeg sad der og blev opslugt af det, når man sidder og får den musikoplevelse ind i hovedet, så var jeg solgt. Jeg synes, at man skal give Wagner en chance, ligesom man skal give den klassiske musik en chance. Og det er ikke nemt blevet lidt svært efterhånden. Altså, jeg banner Danmarks Radio langt væk. Når jeg er ude og køre i bil, og så ikke længere kan tage Sveriges to program, der kører klassisk musik hele tiden. Fordi jeg har altså ikke nået dertil, hvor jeg har fine DAB-installationer i bilen endnu. Men jeg synes godt nok, den klassiske musik den får en lidt stedmoderlig behandling rundt omkring. Og derfor er det godt, at sådan noget som symfoniorkestrene rundt omkring i Danmark, at de bliver holdt i live, og det er godt, at man har musikhuse rundt omkring. Jeg var selv opstillet til Folketinget i Aarhus dengang. De fik det store musikhus deroppe, og se, hvad det har givet i den by.
musikhuset oppe i Aalborg. Nu kommer der så et i Odense. Det bliver dejligt.